Hej, og velkommen til den her lille introduktion til Spiderpedia. Det her, det er Spiderpedia. Det ligner lidt sit forbillede Wikipedia, bortset fra det er for spider, og at alle spider frit kan bidrage med deres viden til vores uofficielle hukommelse. Den her introduktion vil indeholde, hvordan man opretter en bruger, og hvordan man opretter en artikel. Man kan oprette en bruger ved at trykke enten på linket lige under overskriften eller op i hjørnet. Vi trykker op i hjørnet. Vi skal så lige trykke igen. Oprette ny brugerkonto. Så kommer vi til den her formular. Vi skal udfylde et lille spørgsmål til at undgå spam. Et brugernavn. Adgangskode. E-mailadresse. Og helst også dit rigtige navn. Og så er det ellers bare at oprette en ny konto. Men jeg har en konto, så jeg vil bare logge på direkte. Gør jeg der. Og logge på. Den væsentligste forskel, som I kan se, det sker heroppe i højre hjørne. Lad os lige gå ind og kigge lidt på vores indstillinger, nu vi alligevel er ved det her oppe i det højre hjørne. Der er mange ting, man kan gøre. Men en ting, som man i hvert fald bør gøre, er lige gå ind og klikke på fanen redigering. Og så gå ned i bunden for at sikre sig, at vi skal jo til at redigere, at alle de her ting er slået til, for at gøre redigeringen så nem og lige til som muligt. Gem så indstillingerne, og så gå tilbage til forsiden. Spiderpedia, det er sådan en slags uofficiel hukommelse for spiderbevægelsen. Der er ikke tilknyttet noget specielt korps. Alle kan frit redigere og bidrage med deres unikke viden, så vi kan samle og lære af hinanden, også hinandens idéer. Vi har allerede sådan lidt spredt viden rundt omkring. Vi har nogle knop og koder, alt det klassiske spejderarbejde, pionering, mødeplanlægning, og så har vi sådan noget ledelsesbaseret, værdibaseret kommunikation og forventningsafstemninger, korpsene, og vi har noget om Søren Kirkegaard. Vi har noget spejderhistorie, så har vi noget tech med apps og værktøjskasser osv. Så man skal oprette en artikel, og det skal vi gøre nu, fordi at jeg har noget, jeg gerne vil dele med jer alle sammen. Så kan man gå ned til den her formular, skrive titlen på sin artikel. Det er sådan en shortcut. Og jeg vil gerne gemme noget om en navnegenerator. Så kommer man hen til sådan en hvid redigeringsflade, hvor man bare kan begynde at skrive. Det er livet et andet vej. Så det er ret nemt at komme i gang med at dele. Godt. Nu har jeg fået skrevet noget. Når man så er tilfreds med det, man har skrevet, så kan man lige se, hvordan det vil se ud på en wiki. Jeg trykker på den fan, der hedder forhåndsvisning. Så gør det. Godt. Det ser sådan her ud, altså. Stille og roligt. Nå, for I ikke skal lide under min langsomme indtastning, så har jeg skrevet den her artikel i forvejen. Så den kommer lige her. Bam. Godt. Lad os lige indsætte nogle mellemrum. Godt. Og så lad os se, hvordan det ser ud i vores forhåndsvisning. Ja, det ser sådan ud. Det er jo meget hæderligt egentlig. Og det er egentlig, det er også godt nok altså til et udgangspunkt, fordi alle kan jo gå ind og redigere artiklen senere og gøre den bedre og sætte den lækkert op. Så hvis man, hvis man bare vil dele sin viden, så er det her sådan set en fin udgangspunkt. Men altså grunden til, at der står wikitekst her, det er faktisk fordi, at man kan jo sætte det op på en bestemt måde. Det gør man med en speciel syntaks. I princippet kunne man bruge HTML, men det er alt for langt og besværligt, så man bruger en speciel wiki-syntaks, som er noget kortere. Og det der står beskrevet i bjælken her. Så hvis jeg nu har fundet ordet simpel her, jeg gerne vil gøre det kursiv. Så lad os markere det, og så finde kursiv op der og trykke på den. Så skal vi se, kursiv kommer frem ved, at man kan, altså der kommer sådan to citationstegn på hver side, og det skulle så gøre simpelt
kursiv. Vi kan se, det er faktisk, ordet simpel er blevet kursiv her. Så kan vi gå videre. Vi kan prøve noget mere. Vi kunne godt tænke os at gøre til metode til en overskrift. Der skal vi så ind i avanceret. Og vælger en niveau 2 overskrift. Det er den største overskrift, man kan. Og så ser vi, hvordan det ser ud. Der er kommet 2 lighedstegn på hver side af metode. Og det skulle så gøre metode til en overskrift. Lad os se, hvordan det ser ud. Ja, metode er blevet en fin overskrift for kapitlet nedenunder. Okay. Man kan stort set alt høre her. I det næste her, der kunne jeg godt tænke mig at lave de her paragrafer til en liste. Jeg vil gerne godt tænke mig, at det var en liste med tal på. Så jeg finder den der nummererede liste, markerer og trykker. Så ser jeg så, at den er blevet lavet om til en liste med sådan nogle havelover for hvert punkt. Ud fra hvert punkt. Lad os se, hvordan det ser ud. Nydeligt. Nydeligt. Jeg har fået en nummereret liste. Så Wikitekst er egentlig bare en kort måde at skrive på, hvordan det skal se ud. Vi kaster os ud i det og gør eksempler til en overskrift. Også uden at bruge, bare med almindelige lighedstegn. Se, det virker også fint. Nå. En af de smarte ting ved en Wiki er jo, at man kan linke alle tingene sammen. Og vi kunne for eksempel godt tænke os at lave et link til en artikel om KFM-spejderne. Se, der står KFM-spejderne dernede. Så lad os gå ind i vores kode. Finde KFM-spejderen, markere det. Okay. Så skal vi så finde linket. Det er den der kæde deroppe. Lad os trykke på den. Og hopper lige lidt rundt. Ja, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er 2 firkantede parenteser, som har sat sig på hver side af KFM-spejderne. Og så S'et sat bagefter. Det betyder så, at den linker til KFM-spejderne, men at den skriver KFM-spejdernes. Det er en lille trick. Det er ikke så vigtigt. Nu kan I se, nu har vi indsat et link der. KFM-spejderne er blevet til et link, som ligger til artiklen om KFM-spejderne. Det var egentlig... Nu har vi egentlig en ganske udmærket artikel om, hvordan man kan finde på et navn til sit projekt. Og så er det egentlig næste skridt, er egentlig bare at gemme den. Og for at hjælpe andre med, hvad man nu har lavet, så kan man lige gå ind og skrive, hvad man har gjort. Vi har oprettet artiklen der tidligere, så gemme. Bum. Så har man oprettet en artikel på Spiderpedia. Der er så forskellige faner. Der er en diskussion. Man kan vise det, redigere. Der er en historik. Jeg skal lige kigge på historikken. Der kan man se, hvem der har været inde og redigeret artiklen. Og det er sådan, så alle redigeringer, altså alle udgaverne, bliver gemt inde i historikken, så man kan gå ind og hente tidligere udgaver frem også. Man kan også gå ind og redigere, hvis man nu har fundet noget, man gerne vil ændre. Så får man bare artiklen frem igen. I kan fx godt tænke os at gøre Ludvigs kærlighedsperson til en henvisning. Bum. Så er det udført. Vi tjekker lige, at det ser ordentligt ud. Det ser nydeligt ud. Og på den måde kan andre også gå ind og tilføje redigering og forbedre og rette stavefejl og sådan noget. Sådan så man ikke, hov. Vi havde lige glemt at skrive, hvad vi havde gjort. Altså det er simpelthen for, at andre nemmere kan overskue, hvad der er for nogle ændringer, der sker til artiklerne. Det skriver vi lige. Vi har lavet et link til Ludvigs. Det var ikke så voldsomt. Okay. Vi kan også, vi er lige hurtigt her, tilbage i forsiden aller nederst, der kan man så se, at vi har oprettet artiklen navnegenerator. Så det er også en oversigt over de nyeste. Vi går også lige ind i forsiden for skribenter, hvor der er, indtil videre er sådan en oversigt over stillede spørgsmål, hvordan man laver en punktopstilling, hvordan man sletter en overskrift, osv. osv. Så hvis du har et spørgsmål til, hvordan man redigerer eller opretter artikler, så kan du gå ind og så tilføje dit spørgsmål ned i bunden af artiklen. Så vil nogen, der er mere vidne, forsøge at svare. Det var egentlig alt, hvad jeg havde at sige som de her. Der kommer flere introduktionsvideoer eller how-to-videoer med lidt mere avanceret indhold senere.